Godmorgen venner, velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen til den her vlog. Vi går tur. I dag har vi en virkelig hyggelig dag foran os, venner, og jeg har glædet mig så meget. Jeg skal nemlig se min rigtig gode veninde, Mia Avi, som også laver YouTube. Jeg skal nok lige linke til hendes kanal ned i beskrivelsen. Vi har længe snakket om, at vi gerne lige vil nå at se hinanden, inden hun skal føde sin søn her om en måned. Er det vel efterhånden ved at være? Så hun kommer her forbi og ser den nye lejlighed og bliver officielt min første rigtige besøgende. Og så skal jeg besøge nogle andre veninder i aften. Og selvfølgelig har jeg taget en negativ coronatest inden. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Jeg har ikke set Mie siden oktober på grund af Corona Times. Så det bliver rigtig rart at få catch up med hende. Mie er kommet, og hun har faktisk været så sød at tage jordbær. Det er det, man siger på sjældent. Siger man jordbær, tager det noget. Og så har vi lavet lidt kaffe. Mia har fået en toffee nut latte, og jeg har fået en... Undskyld mig. Og jeg har fået en caramel macchiato. Ej, er det en chokoladebund? Plejer det at være den? Jeg tror, det er sådan en masserin, og så er der lidt chokolade og et eller andet. Jeg ved det, jeg har aldrig smagt den fra Lavkagehuset før, men jeg elsker jordbærtærte, så jeg tænker, det kun kan være godt. Så håber vi ligesom, at bloggen også kan se det. Åh, den er sådan helt... Ej, man kan bare mærke, når man sådan... Man kan mærke, den er god. Vi holdt jo online baby shower for Mie for, det ved jeg ikke, et par uger siden vel efterhånden. Yeah. Og Mia og jeg, vi købte faktisk en gave til hende i den anledning, Mia Friis og jeg. Men vi fik aldrig givet Mia den. Så nu får Mia den nu. Og Mia, hun skal lige tænke på, at det var bare dumme og dummere, der forsøgte at købe gaver til en gravid, så du må ikke tage den på, hvad det er. Jeg tænkte, jeg ville åbne her på kamera sammen med jer. Og sammen med Max. Med den her sådan gode, gennemtykkede pindsvin. Er du glad for Mie, Mathilde? Er det hyggeligt? Det er så sød. Hvorfor er det egentlig, når jeg er sammen med mine YouTube-veninder, at jeg får vlogget allermindst? Det burde egentlig være omvendt et eller andet sted. Men jeg tror simpelthen bare, at det er fordi mig og Mie ikke har set hende så længe, vi havde så meget catch up om. Men det var super hyggeligt. Hun er gået nu, og jeg har lige fået en lille smule cringe-pakke. Jeg har simpelthen bestilt en fjernbetjening til min telefon, så sådan, jeg kan tage billeder af mig selv. Hvorfor er jeg sådan? Skal vi ikke lige se, om den virker? Det kunne faktisk være ret nice lige at finde ud af. Så det er altså meningen, man bare kan bruge fjernbetjeningen her. Og så burde den tage et billede, skal vi se. Ej, hvor fint, hvor det virker. Ja tak. Der er nu gået et par timer, venner, hvor jeg basically bare har ligget på sofaen og set How I Met Your Mother, så det tænker jeg ikke var spændende for nogen som helst overhovedet. Nu er klokken dog gået hen og blevet 6:20, og jeg skal faktisk hjem til min veninde, Sofie Simone, som også har en YouTube-kanal, og spise aftensmad sammen med Mia Friis. Hun har inviteret på noget lasagne, sådan, så vi kan møde hendes lille nye hundevalp Atlas, og jeg glæder mig helt vildt. Jeg tænker faktisk, at jeg går over til hende, fordi vejret er mega godt. Og vi bor ikke super langt fra hinanden, og man kan lige så godt spare mundbindet og pengene på offentlig transport. Det er planen. Hej igen. Jeg flytter aldrig min arm igen. Den bliver her for evigt. Der har jeg lyst til at smide en saks ind i computeren. Jeg var simpelthen, og jeg har lige gjort det. Vi er kommet hjem til Sofie. Mia er også kommet. Hun skulle åbenbart være. Og prøv lige at se ham. Ja, Mia inviterede sig selv. Se ham. He's so cute. Jeg vil have en til. Smid tøjet, fordi du er på kamera. Okay, nu må du gerne komme, Sofie. Ja, jeg vil bare lige. Nu hvor det skulle dokumenteres, så kan jeg lige sørge for at se lidt pænere ud. Ej, nu kommer jeg til at flytte min arm. Oh, sorry, Atlas. Jeg er meget vant til Canon. Hold da op, hvor går det dårligt, det her. Jeg tænker, man kan være så dumt til at... Hold nu op. Ej, hvor går det godt. Prøv lige at se, hvor god jeg er. First take. Giver man ikke altid. Lykke, mamma.
be proud of me. Det er rigtig fint, at der også bare sådan, at de her to kameraer på mig, det kan jeg. Det er derfor, du bliver forladt og presset, eller? Ja, fuldstændig. Ellers havde jeg været perfekt, rigtig god til det her, faktisk. Hvis vi ikke giver vores efternavn videre, så uddør vi altså. Nå for fanden. Ja, han sad ved mig lige før. Han sad ved mig lige før. Lo-fi, hi-fi, hvad hedder det? Lo-fi. Det er bare irriterende, at vi sidder med på salen. Du er stadig grim. Du er grimmest. Nå. Jeg kom hele skidende hjem fra Sofie. Jeg valgte også at gå hjem, det der, hvor jeg er sådan en lille smule rød og frisk at kigge på i hovedet. Og jeg fik faktisk kage med hjem. Fordi Mia, som også var der, er sådan mester i... Hold op. Mester i Too Good To Go, så hendes fryser var alt for fyldt med diverse donuts og berliner, og jeg ved ikke hvad, så sådan... Jeg har både fået fastelavnsbutter med hjem, en dagmatærte, jeg ved ikke, om man kan nå at se det igennem posen her, og to berliner. Så alt i alt en meget succesfuld aften med en virkelig cute hundevalp, som jeg faktisk allerede skal passe i næste uge, og jeg glæder mig til det. Og nogle super dejlige veninder. Og nu tror jeg, at jeg skal i seng, og så kan det være, at vloggen fortsætter i morgen, for jeg har ikke styr på, hvor meget jeg har filmet. Vi starter dagen i dag, hvor vi sluttede dagen i går. Vi har lige været ude og gå morgentur med Max, og på vejen var jeg lige forbi Rema, hvor jeg fik købt is, havremælk og Max. Så er dagen ligesom i gang, ikke? Klokken, venner. Uha. Klokken er blevet, hvad er den blevet, lidt over 12-agtigt? Ja. Ja. Og jeg har fået arbejdet nogle timer, og nu er min kæreste og jeg lige på vej i Fields. Vi skal i Bilka og have en masse ting, og vi havde bare brug for at komme sådan lidt ud af lejligheden, føler jeg. Sådan lidt lockdown-kutter. Hjemmekontors-kutter. Så skal vi have andet nogle ting indtil, at min mor hun kommer senere i dag og bliver her hele weekenden. Det glæder jeg mig sygt meget til, for jeg har ikke set hende længe, føler jeg. Hvad sker der, skat? Det er fordi, jeg gerne vil finde et sort hårbånd, men der er sådan noget, der minder om, vi lurer hernede, og hvis der er noget, jeg ikke kan tåle at røre ved, så er det vil lure. Jeg synes, det er så ulækkert. Jeg får det sådan helt dårligt af det. Tis for helvede. Så nu graver vi. Tandbørstehoveder, ganslapper, hårbånd, ost, skyr, deo, to lysestager til det lys, jeg har fået af min veninde Mia, og en shampoo plus en balsam. Var det hurtigste Bilka Hall in the history of Bilka Halls, eller var det hurtigste Bilka Hall in the history of Bilka Halls? Jeg tror, planen nu er, at jeg hopper i noget løbetøj. Jeg vil nemlig gerne nå ud og løbe, inden min mor kommer. Spændende planer. I know. Tell us more. Tell us more. Tell us more. Jeg er kommet hjem fra min løbetur. Det kunne have gået bedre, vil jeg sige. Jeg kan godt mærke, at jeg ikke har været lige så god til at spise næringsrigt. Og heller ikke har løbet lige så jævnligt, som jeg gjorde i den gamle lejlighed. Fordi jeg... Ja. Det har jeg bare ikke. Jeg kan komme med en masse dårlige undskyldninger, men det tænker jeg ikke nødvendigt. Klokken er lige nu 4, og jeg tror, min mor hun kommer inden for det næste kvarter. Så jeg sidder sådan set bare og venter lidt. Forsøger at få arbejdet, og glæder mig til at se hende igen, for jeg har virkelig savnet hende. Min mor hun er kommet nu. Hallo. Og vi har fået bestilt. Ja, det har du, men jeg har jo ikke vlogget det. Nej, jeg er lige kommet. Vi har bestilt bold, vi har bestilt noget olie, fordi Mutti, hun er vel en Mutti, og vi synes, vi skulle have noget semisundt, når jeg har ledet af kage og blandt andet de seneste par uger. Er det... Det der, det er en tun, tror jeg. Det ligner en tun. Det er futtes. Og Mutti og jeg har begge to bestilt en salat med laks. Sygt lækkert. Prøv lige at se, hvor lækkert det ser ud, venner. Så er mor altså på besøg, når du spiser min radiser. Ja. Er det god ellers? Smager dejligt. Der er gået et par timer nu. Jeg har været i bad. Og Molina skal have hazelnut kaffe. Og vi har faktisk bestilt for Wolf en gang til. Fordi jeg fik lyst til blandt selv slik. Det er ikke så sundt for mig at bo i København, kan jeg mærke. Jeg har for lidt adgang til alt sådan her. Og nu har vi slået sofaen ud, så vi alle sammen kan sidde med benene og bare fylde. Max er allerede godt i gang her.
Og så tænker vi at se et afsnit Stormester, fordi det kan bare noget. Stormester kan noget. Jeg har fået redigeret vloggen færdig, venner, og jeg mangler sådan set bare at slutte den. Min familie har set Sommerdal imens, som er alt for uhyggeligt til mig, så jeg har bare nøjes med, at det giver. Hvis jeg har set med indtil nu, så skriv mor ned i kommentarfeltet, så jeg ved, at I er med til slut. Husk lige at like den her video, husk at subscribe til min kanal, hvis ikke du gør det i forvejen, og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses i min næste. Hej hej.